kompetencer er den muskel, der skaber bevægelse og fornyelse i den kommunale opgaveløsning. COK er ejet af de danske kommuner. Vi tilbyder uddannelser, kurser og konferencer. Vi samarbejder med landets kommuner om at designe og udvikle skræddersyet kompetenceudvikling for alle kommunale politikere, ledere og medarbejdere. Som kommunernes egen forening og læringspartner er COK specialister. Specialister i kommunal udvikling og specialister i læring og kompetenceudvikling. Vi sikrer en kobling mellem læring og organisation, mellem lokale udfordringer og nationale velfærdsdagsordner og mellem driftssikkerhed og krav om fornyelse. Det har vi gjort i 50 år, og det bliver vi ved med.